Det er dejligt at køre på cykel. Og det er lige så dejligt at køre på cykel sammen med andre. Her får du lidt vejledning og et par gode råd til, når du skal ud og træne på landevejen. Når mange cykler sammen på et større hold, fylder vi en del af vejen. Derfor er det vigtigt at cykle så langt til højre på vejen som overhovedet muligt. Det gælder ved ligeudkørsel, men i endnu højere grad i svingene. For de største risici ved cykling er den øvrige trafik. Ved at ligge så langt til højre, som forholdene tillader, undgås de farlige situationer med de øvrige trafikanter. Holdet skal altid tilpasse kørestil og hastighed til de aktuelle forhold. Husk, sikkerhed kommer altid først. Højre! Klar og tydelig kommunikation og signalgivning frem og tilbage i gruppen er en nødvendig forudsætning for at cykle sikkert sammen. Derfor er det vigtigt, at alle bliver bekendte med, hvilke signaler, der bliver givet på holdet. Alle signaler skal med det samme gentages op og ned på holdet, så alle kan høre og forstå beskeden. Venstre! Beskeder skal gives så tidligt som overhovedet muligt, så alle har mulighed for at reagere hensigtsmæssigt i den aktuelle situation. Se op! Sikker cykling kræver, at alle bruger hovedet og holder koncentrationen fra start til slut. Og stop! Når du begiver dig ud i et cykelløb, er det nødvendigt at kende begrebet at ligge på hjul. Du kan spare op til 40% af dine kræfter ved at sidde helt rigtigt placeret blandt de andre ryttere. Læg dig så tæt, som det er forsvarligt, på forankørende rytters baghjul. Herved får du læg for vind og sparer mest energi. Læg jer i to rækker. En hurtig række, hvor rytterne rykker fremad, og en langsom række, hvor rytterne rykker bagud. Når vinden kommer forfra, lægger du dig lige bag baghjulet på rytteren foran. Når vinden kommer fra siden, lægger du dig ind, så dit forhjul ligger parallelt ved den forankørende rytters baghjul. På den måde kan en gruppe ryttere danne det, der kaldes en vifte, og ligge i ly for vinden. Så er vi på plads. Den hurtige række skal ligge i læsiden. Når man skifter over i den langsomme række, lader man sig altså falde tilbage i vindsiden. På den måde kommer I til at danne et hjul, der kører. Ja. Det eneste tidspunkt, du kommer til at sidde i vinden, er det korte øjeblik, du sidder i førerposition. På den måde kommer I effektivt frem i vinden. Og husk endelig, at en af nøglerne til sikker cykling på holdet er et jævnt tempo med konstant og glidende pedaltråd. Tricket i rulleskift er, at hver gang du tager en føring, altså cykler forrest i den hurtige række, skal du sørge for ikke at foretage nogen form for acceleration. Du må ikke køre fra de andre, så brister jeres flow i gruppen. I kan ved at skifte hurtigere få gruppen til at cirkulere, så I på den måde kan få en højere fart ved fælles fremdrift. Cirklen kører hele tiden. Du er kun på hver position i cirka 5 sekunder. Når vi cykler sammen, så skal det foregå, så alle på holdet kan følge med. Alle ryttere tager hensyn til den, der har de dårligste ben netop den dag. De ryttere, der ikke har så mange kræfter på den pågældende dag, tager kun korte og få føringer. Efter sving skal der accelereres stille og roligt for ikke at springe holdet, og derved lægge yderligere pres på de svageste på holdet. Det hænder jo, at cykelturen bliver irriteret af punktering eller anden defekt. Og det er vigtigt, at en defekt håndteres uden panik. Tag langsomt farten af og hold ind til siden. Reparation og slangeskift foretages godt ude i rabatten. Vær opmærksom på anden trafik og hjælp hinanden, så I kan komme hurtigt videre. Husk at tage den defekte slange med hjem. Og husk så, cykling er en holdsport. God fornøjelse på landevejene.